Ja, der er en god en her. Den er god. Jeg skal bare lige ud på de der stenrev derhenne. Den er god, den her. Den er rigtig fin. Nøj, den er stor, mand. Fuck, det er et svin. Fuck, den trækker den her, mand. Det er helt vildt. Det er 70 minimum, det her. Fuck, den er stor. Men der er stenrev. Shit, mit. Fuck, hvor jeg ryster, mand. Nøj. Den bliver ved. Jeg kan ikke stoppe den, mand. Shit, mand, det var på den der. Ja. Fuck, det var på silden. Nøj, hvor jeg ryster, mand. Ja, men jeg har den får lov at trække, hvis den vil. Den er massiv, den her. Hvor jeg ryster, mand. Ja, så tror jeg, den havde været smuttet. Jeg siger selv, den er stor, den der. Ja. Jeg tænker bare, at den skal have lov til at krudte af, den her, fordi den er virkelig fin. Den huggede lige derovre, man. Jeg lavede sådan en par jig med den der sild, så klappede den bare på, man. Så troede den satte sig i bunden. Det var helt vildt. Den tager hårdt. Jeg var bange for, hvis den løber ind imellem vores ben lige pludselig, når den tager det over. Den er rigtig stor. Igen med det blålige skær der. Ej. Den er fin, den der. Den er rigtig fin. Rigtig fin. Vil du selv lidt den? Ja, jeg ved ikke, jeg prøver lige, jeg tror ikke, den er færdig. Ikke for meget host. Så var det med en stang stedt, ikke? At den ikke falder ud. Den er god, den her. Ej, hvor den trækker mig. Herovre. Ej, kom nu her. Okay. Skal jeg bare bakke lidt tilbage? Ja, bare stå der, og så bare faktisk den der. Men giver du lov, så skal du ind, så skal du bare arbejde ud igen. Ja, jeg kommer lidt over mod af. Og her er det dyre vand. Jamen, den skal ikke lige bag den sten derovre. Den kommer her. Ja, den er virkelig, jeg tror, den er i hvert fald tæt på de 70. Den kommer her. Så presser den bare en lille smule. Den kommer over til dig der. Ej. Det er net, det må vente lidt. Det var da utroligt, det der. Shit, den er stor, den der. Ja. Den er stærk der. Det var imponerende og sådan. Jeg lavede bare et par hurtige slag med den, fordi den går ligesom sådan en jerkbait, så sagde det bare klap, mand. Jeg har bare den der store sten. Men det bliver ved. Den bliver ved med at...
Den er værd at være det nu, kan jeg mærke, men jeg ved ikke, hvis du går... Det er bare mega dybt her. Ja, men så hvis du kommer lidt hen mod... Kan du se den? Ja. Den går bare i dybden. Ja, det er det. Prøv at presse lidt mere med din... Ja, den er ved at vende om nu. Det er fedt. Den kommer her, tror jeg. Mit net... Det tager jeg lige lidt ind her. Har den sat sig i mit net? Ja. Så skynd dig at få den nettet, fordi ellers så er jeg bange for krogen sidder i. Ja tak, mand! Yes, mand! Tager du mit net? For delen, Mike, hvor er den flot, den der fisk der. En trumletyg. Er I glad, Mike? Det er jeg. Det er flot. Sindssygt. Sæt den retur i Jyllandsmonster her engang. Jeg siger i hvert fald tak for den kamp. Det er lige sikkert.